Hej ven, tager du ikke lige hænderne op? Tak. Bare stille og roligt. Jeg skal bare lige have en snak med dig, ven. Ja, det finder du ud af. Så det løber det ind en gang her. Hej Otto. Ja, det finder du ud af. Ja, det har jeg sagt til dig, du finder ud af. Jamen jeg har med min bil, hvor vi har ham hen? Skal vi bare tage den her ved Sandy, eller hvordan? Skal jeg sende GPS? Jeg har et perfekt sted, hvis der. Otto, der kommer nogle mennesker, der vil også gerne vil snakke med dig lige om to. Jamen det finder du ud af, Otto. Det finder du ud af. Så længe du bare snakker sandt, så kommer der ikke til at ske noget, tænker jeg. Perfekt. Ja, jeg skal komme to. Og jeg har sådan en GPS. Jo, lige om 2 sekunder, hvis jeg kan få den ud. Jeg skal bare lidt dit tale af. Ja, kan du ikke sætte dig ned på knæ engang? Hej ven. Ja. Ja, kan jeg lige ringe tilbage lige om lidt? Jeg skal lige snakke med en person nemlig. Super, hej. Det gør vi, hej. Hvad siger du? Det finder du ud af om lidt, når de andre kommer. Nogen, der ikke er særligt glade for dig. Ja, hvad siger du? Nej, det ved jeg ikke. 2 sekunder. Nå, så er du sulten eller et eller andet? Tørstig? Nej, perfekt. Hvad synes du om det der hjort ved siden af dig? Ja, sådan er det jo. Nej. Det er første gang, du møder mig. Og jeg ved ikke. Men det er jo det. Min bagmænd kommer nu. Ja, den der skal snakke med dig. Det ved jeg ikke, om det er. Så skal gutter, hvor langt er I? Perfekt. Nå, de er lige om 600 meter. Ja, det er, der kommer et fly. Der er fly med flyvenius. Ja, det er modtaget. I er kørt for langt, venner. Hvad? Hvad så, din mongol? Ja, det jeg siger. Ej, lidt er du vel? Også, kunne du huske, hvad jeg sagde til dig før?
Snakker du sandt? Jeg snakker altid sandhed. Det har du da ikke gjort nu. Nå, hvad har jeg ikke snakket sandhed om? Ja, er du ikke mongol? Nej, Det kan man da høre, du er. jeg har aldrig skrevet det i den anden side at se. Og så er du også mongol. Der er stor forskel, men okay. Nej, det passer sgu meget godt sammen. Så siger vi det. Hvad har du lavet af ballade her i byen? Ikke noget som helst. Kan du huske det? Jeg har lavet det til stort, ikke? Ja. Hvad har du med dig? Så har jeg været i fængsel. Ja, hvad har du med dig? Jeg har pudset vinduer. Kan du slet ikke huske, hvad du har lavet af ting, du nok ikke skulle lave? Jeg ved ikke, hvad det er, du hensyder til. Okay, så fortæller jeg dig noget. Du var i fængsel, det er vi enige om, ikke? Jo, det er korrekt. Jo. Hvad skete der inde i det fængsel? Jeg kommer der slås. Ja. Hvem har du sagt det til? Ikke nogen. Så du har ikke sagt til nogen, at du blev smadret inde i fængslet? Nej, Du lyver. nej. Hvem skulle jeg have sagt det til? Andet end Så min gør vi det på en anden måde. Prøv at høre. Hvad var det lige, jeg havde aftalt, inden det var, vi kom? Jeg kan sgu sige sandhed, det gør jeg også. Godt, det gør du ikke nu. Nå, hvem har jeg sagt det til? Ja, du har sagt det til nogen, du i hvert fald ikke skulle sige det til. Fordi ellers så havde vi ikke stået her nu. Jeg ved ikke, hvad det er, du snakker om. Altså, din moster har fortalt mig det hele. Moster har ikke fortalt noget som helst, for jeg har ikke sagt det til andet. Moster, hun har da selv set, at hun er blevet slået ned bag den. Ja, men du skulle have ringet til nogen og sagt det. Det har jeg ikke. Altså, skal jeg skyde dig i benet eller hvad? Hvorfor skal du skyde mig? Jeg har ikke gjort noget. Så snak sandt. Det gør du ikke lige nu. Det gør jeg i hvert fald. Skal jeg sige det en gang til? Det er bare kraftet med det lille i håret af dig, mand. Skal jeg sige det en gang til? Hvem skal jeg have sagt det til? Og så er du glad for dit hår? Ja, du godt. Jeg er glad for mit hår, ja. Ja, skal Godt, du miste dit så hår? snak sandt. Jeg vil ikke miste mit hår. Nej. Så snak sandt Så nu. fortæller du, hvem du har sagt det til. Til moster og ikke andre. Det har du. Skal jeg ringe til hende? Så ring til moster, jeg er ligeglad. Okay. Altså, jeg siger bare, hvis du ikke tæller sandt det, så har du et stort problem. Men jeg har ikke sagt noget til nogen. Okay. Nu har jeg givet dig muligheden. Det er så sekunder. Hvad så, min ven? Altså, du skal tænke på, hvis vi finder ud af, at du lyver over for os nu, så alt det, vi har lyst til at gøre mod dig, det kommer vi til at gøre. Hvis du bare fortæller os sandheden, inden vi kommer til at finde ud af den selv, så kan du godt, så kan vi snakke om. Hvad siger du? Hvem skal jeg have sagt det til? Jeg tror godt, du ved, hvem du skulle have sagt det til. Fordi der er nogen, der har fundet ud af det, som ikke skulle finde ud af det. Lad mig sige det sådan. Så lad mig sige det sådan, at jeg har ikke snakket med nogen siden, som jeg ser. Så har du kun sagt det til din moster. Okay. Så du vil hellere have, at vi tager fat i din moster på den her måde, som vi gør nu, eller hvad? Jeg havde overvejelse til at sige det til dem, men jeg gjorde ikke noget. Du lyver. Hvem overvejede du at sige det til? Jeg overvejede at sige det til min chef, men det Det var din Med din chef. chef. er ham, der har vinduespudseren. Jamen, de må også sige noget andet, så jeg synes, du skal til at begynde at tale sandt nu. Nu begynder du at fucking Nu snakke, skal mand. du snakke. Jeg gider ikke mere pis nu. Der er jo ikke Få et noget- nakkeskud, hvis du ikke snakker. Altså, skal jeg skyde knuppen af dig, eller hvad? Nej, tak. Jeg vil Godt så. Det spilder begge vores tid. Kan du ikke bare begynde at snakke sandt, eller så får du en kugle i hovedet? Jeg snakker sandt. Du har ikke snakket sandt. Jo, jeg har. Hvorfor Det har har du du så ikke. fået andet at vide? Det ved jeg ikke noget om. For mig virker det bare lidt mærkeligt, men måske, hvad kan man sige, når en af dine egne familiemedlemmer selv stikker, så må der være et eller andet bag det. Jeg ved ikke, hvorfor hun siger Sådan. sådan. Jeg har ikke styr på, hvad hun går og laver. Nej, jeg tror heller ikke selv, du har styr på, hvad du selv render rundt og laver, hvis jeg skal være helt ærlig. Fortæl, når jeg går rundt og tjener penge til at købe mig en stor bil.
Jeg kan Ja. fortælle dig, at din moster har sagt noget helt andet. Men det er så ikke rigtigt, for jeg har ikke sagt det til dem. Hold nu kæft, mand. Altså, glemmer du alting, eller hvad? Nej. Godt så. Men Det kan da ikke være så svært at bare fortælle det sidste, mand. Hvad er det sidste? Jeg har ikke sagt det til nogen. Det ved Sæt vi, dig du lige på har. knæ, Otto. Så ved I noget forkert, for det er ikke korrekt. Sæt dig på knæ, knæ. Benhandom. Tjek lige hans telefon. Det kommer jeg også til. Hallo, sæt dig nu på knæ, mand. Otto, rejs dig op. Jo, rejs dig op. Sætter du dig på knæ. Hvor du Jeg er ligeglad. så tvinger ham Ned til på Prøv det. din at du har en fucking knæ, pistol i mand. hovedet, mand. Vil du hellere have et skud igennem hovedet, eller vil du sætte dig på dine knæ? Godt så. Tak. Man har simpelthen rundt med din mosters brugte trusser. Ja, fy for helvede. Det er kraftedeme klar. Sgu ikke. Han render rundt med 296.000 i kontanter. Nå, den tager du bare. Hvis han ikke snakker sandt, så tager du den bare. Det gør den ikke, vi har jo fået noget andet at vide jo. Ja, men det er det. Så er det bare at tage dem. Fortæller du sandt nu, eller skal vi tage dine penge? Så tager du dem bare. Ja. Så, tager ham ud så, af så, strips, og så, så- så ser vi, om man bliver klogere. Og så stå lige ved hans skulder og gennemtjekke hans. Yes. Tag ham lige ud af strips, den der har taget personen, der har taget ham strips. Ja, så gør jeg det bare. Jeg har ikke strips på mig. Du laver ikke noget dumt. Du bevæger dig ikke. Det mindste, så skyder vi dig. Åh, det er den er anden ikke måde. klar. Bare lige Det er den så anden du ved måde. det. Skal du lige tage dem med ham sammen? Det lige har gjort. Han har sin telefon på sig, ikke? Det var noget. Oha, What the det fuck, går what the tæt fuck? på. Rejs dig lige op, Otto. Perfekt, så tager du din telefon frem, og du gør ikke noget dumt, så får du en kugle i hovedet. Jeg tjekker dig over skulderen, og så tjekker du de sidste beskeder, og så læser du dem højt. Nej, du vender dig ikke sådan der. Vend over mod ham med det lange hår. Perfekt. Så kigger jeg dig over skulderen, og så læser du bare de sidste 10 beskeder højt med din moster. Hvem var de 2 bøsser, der overfaldt dig? Var det Varker simpelthen? Og der er ikke andre beskeder? Det er du helt Hvem? sikker på? Prøv lige at dine beskeder bare start fra toppen. Nævn navnene på det. Det er Buster, og det er Gud. Hvad mere? Det er flere. Gå ind i din opkastliste. Hvem har du ringet til der? Bare fra toppen der. På toppen af, der står der Kim, Mule, Kim, Mule, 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 Kim. Det glemmer jeg godt, Kim. Hvem er Æblemand? Det er en af dem fra Markers, der overfaldt, og han kom til at give mig sin dumme ven uheld. Er det ham, der hedder Abel? Det er æble. Yep. Jeg ved godt, hvad han er. Ja, okay. Gå lige ind kan du i ikke dine lige prøve- kontakter. Kan du ikke lige prøve at ringe til Mulle? Your call has been forwarded to an automatic. Kontakterne helt fra toppen der. Your call has been forwarded to Good an job, sir. automatic voice Hvad message. sagde du? Ja, fra toppen af. Nævn navnene. Og Ind i kontakterne dine ikke. fucking kontakter, mand. Ja. Og hvem? Hvem fuck er det? Så du har kun været Vargos, de moster også, Jim. Hvem er ham Jim der? Er han også Vargos? Okay.
Så du Hvad har har du ikke... snakket, hvad har du snakket med Jim om, Otto? Jeg ved, jeg skulle have lidt hjælp. Det hvad? Lidt hjælp. Til hvad? Der Rakkers overfaldt mig. Og så har jeg bedt om lidt hjælp til det. Hvad, hjælp? Hvad var den måde, han hjalp dig på? Ja, hvilken hjælp faldt du ud? Hvilken hjælp fik du ud af ham? Jeg brugte godt til læge. At du, kan du ikke selv gå til lægen, eller hvad? Nej, Er du mongol eller hvad? jeg er stadig hjerteskadet, men nej, jeg er ikke mongol. Ja, jeg har fundet ud af, at du er hjerneskadet, det ved jeg godt. Hvorfor bliver du så ved med at spørge, om jeg er mongol? Ja, fordi man skulle da tro, du er begge det. Altså, når du ikke kan finde ud af at tale sandt, så må der være et eller andet galt med dig. Udover at du er hjerneskadet og mongol. Har du snakket med politiet, ven? Jeg snakker fandme ikke. Ja, Er du det er der sikker? nogle andre, der siger. Jeg ved ikke noget. Altså, man får da helt lyst til at trykke på den aftrækker lige nu, mand. Ja, hvis han ikke snakker sandt, så trykker du på han lige med. Altså, Okay. I ser bare til. Bro, vi kan sige sådan, at du får 30 sekunder til at tale sandt, ellers så huller jeg dig. Der er fucking ligeglad nu. Lige nu det er bare spild af tid. Det er spild af tid, der er helt seriøst. Jim, du skal ikke lige skyde. Hvad hedder det? Du er sikker på, at du ikke har snakket med panserne? Ja, Men hvorfor er det, jeg får at vide, at du har snakket med panserne præcis omkring det? Det er jo noget, når de peger dig ud. Hvordan kan du modbevise det? jeg ved det, for jeg snakker ikke med spil. Jeg hader dem sådan i helvede. Hvorfor skulle jeg så snakke med dem? Hvis jeg så fortæller dig, at den her bil, den er lilla, taler jeg sandt? Det ved jeg ikke, om det er. Nej. Det er rigtigt. Tag din telefon op igen. Er der ikke lige en, der kigger med i skulderen igen? Jeg kigger med igen. Så går du ind i den app, der hedder Service. Og så går du ind under beskeder. Ja. Så trykker du på det øverste, der står personligt. Hvad har du der? Det passer ikke. Det passer ikke. Du får lige 5 sekunder til at tænke dig om igen. Undskyld, der står reelt, jeg er blevet overfaldet i fængslet, og det står der ikke. Okay. Så har du jo talt med panserne. Nej, Hvad så? Hvem har du skrevet dem til? Hvem har du skrevet det til? Underordnet, du har skrevet til panserne, at du hjælp. Har du ikke det? At du er overfaldet i fængsel. Godt så. Kom de Om frem? du har snakket med dem, eller har skrevet med dem, så har du informeret dem. Det er underordnet. Det er det samme. 3, 2, 1. Du forstod Ryk det dig ikke. lige, Jeff. Hvad er det, du ikke forstod? Men du siger, om jeg har snakket med dem, så siger jeg nej. Jeg har skrevet med, at jeg er blevet overfaldet. Ja, det er korrekt. Så, Er- så Er det taler ikke du det heller ikke samme, sandt, jo. om du skriver med dem, eller snakker med dem, er det ikke det samme med panserne? Nu ser du selv, du ikke Nej. kunne lide den. Det er ikke rigtigt, jeg blaffer ud af mig. Vent. Hvad så? Hvad skal dit liv, hvad er dit liv værd? Hvad Han er er hovedløs. dit liv værd? Prøv at du er stikker på 2. Du er ikke en skulle have stikker. stået på. Du er en fucking stikker. Otto, ved Jo, du, hvad der hvad er sker det med jo? stikker? Prøv at høre, når du får de slag, tror du så selv, du har fortjent de slag eller hvad? Tror du, Ja, kan folk der personligt give dig slag, stikker, eller hvad? rører i jorden. Hej, Otto, sov godt.